også her. Det er en god og en dårlig nyhed i dag. Som I kan se, så er vi inde på en anden server. Da min server desværre er gået ned, og vi ikke kan få den startet op igen. Og så tænker jeg, i år, der skal vi altså bare have lavet juleklæder færdig. Så ja, det er 15. december i dag. Og vi er inde på en anden server, hvor vi så må spille. Jeg slår os lige chatten fra. Så nærmer vi os jo snart juleaften. Ja. Nu var det ikke længe før, hvis ikke vi kan se Tilton. Så det kan vi skal allerede, vi kan allerede sælge dem på to hænder. Sælge hvad? Nå, sælge. Dane. Dude, jeg går også lige ned og se noget af det, jeg har skaffet her, så prøver jeg at ringe og ranke op for at se, om vi snart kan få noget glas. Ja, jeg synes, det er noget godt. Men vi blev jo også færdige med huset i går. Ja, vi gjorde det ikke. Jo, vi blev lige præcis færdige med at bygge selve huset. Nå, inde på den anden server? Ja. Nå, ja, jeg tror du mente herinde. Nej, så har vi jo ikke bygget så lang tid. Ja, det er det noget, vi sådan, fordi vi at inden vi filmede 14. som der kom herhen, ja, vi blev sådan færdige med huset, vi skulle bare have juletræet lavet. Jeg skulle bare indrette det. Så skal du se, når der kommer nu. Sælge. Og jeg skal have mange penge for at kunne ranke op. Det skal jeg da også, så. Nå ja, men jeg har jo fandme allerede skaffet en helvedes masse ting. Det er bare sådan... Guld kan man ikke se i det år, jo vel? Nej. Jo, du kan du godt, men det er der ingen grund til. Kun diamanterne skal se det. Ja, og smøravt, eller emeralt. Når du bliver også se det nu, eller hvad? Det er jo helt sindssygt. Ja, vi ved godt, vi kunne, men det var det gjorde vi ikke i går. Jo, vi gjorde det så. Det var det andet sted over, hvor du burde kunne se jern og guld, hvor det var sådan, at de, han gav... Jo, man kan sgu også have guld her. Så det er kun hjerne, vi ser i hånden? Ja, og kul. Men kul har jeg ikke... Hvad? Det kan du da ikke rigtig skaffe, den her jo. Nej, men jeg har bare lidt en anden mine, på grund af, at der er så mange endelig nu. Ja. Jeg må se, om jeg har skaffet nok til at ranke op. Jeg kan se ud i højre side, jo. Der står hvor mange procent du er på. Ja, 35%. Så er langt vej nu, så. Ja. Men vi får bare dig op først, så kan vi få mig op bagest. Ja, det var det, jeg tænkte mig. Lad os købe op. Så må vi bare lige mine dig op også, Ronny. Og jeg skal selvfølgelig lige huske en timer, fordi nu er der ikke sådan... Kommer der ikke nogen speed-ups og sådan noget, tror jeg ikke. Så skal det selvfølgelig være, mens vi miner selvfølgelig, men... Og så også jævnt hurtigt, du kan så se. Ja. Men vi kan bare vælge os at mine imellem hver dag. Imellem hver dag, mener du? Ja, når vi er færdige med at filme i dag, så kan vi mine lidt, så kan vi filme igen i morgen. Jo, ja. Vi kan selvfølgelig også, når vi er færdige med at filme episode her, så går i gang med at mine, mens jeg filmer lidt af det. Ja. Så vil jeg lige speed up til sidst.
tror, men er vi ikke enige om, der er folk, der er glas, er der ikke? Hvor det vandt. Du har brugt spørge i chatten. Eller skal jeg gøre det, for du har min nyhed nu? Dude, man kan bare købe glas. Nej vel. Hvad koster det? $20.64, men det er... Ja, okay, du kan godt købe normalt. Koster 15.000. Okay, det er ikke så galt, faktisk. Nå, så derfor så tror jeg faktisk ikke engang, at det hjælper at ranke op. Men ved du, så gider jeg sgu ikke til at ranke op. Men så køber jeg sgu bare noget glas. Skal jeg købe nogle bøger, der så vi kan lave et crafting, eller så vi kan lave en Camping table, eller hvad? Ja. Det kræver, så kræver også, fordi han har obsidian, jo. Obsidian? Ja. Nej, men jeg kan også købe en En camping table? Ja. Hvad koster det? Så fucking dyr slik. Jeg har lige bare... Hvad nu? Jamen, lad os bare sige, at jeg har købt den nu. Hvad koster den? Det ved jeg ikke, fordi jeg fik 64. Men hvis der er noget, jeg ved, der var dyrt, ikke hva'? Ja. Ja, det laves lidt suli. Og ja, lad os bare sige, at jeg har købt noget. Og ja, jeg har mistet alle penge. Prøv at gøre, hvor mange jeg har. Jeg ved ikke, hvor meget. 16 stykker. Nej. Ej, nu ved jeg egentlig ikke, om det ville se bedre ud, hvis det var... Åh, vi skal da lige have vores juletexture pack på. Ja, det er nogle gode idé. Ja. Yeah. Altså, jeg har smidt alle diamanter i den øverste kiste her. Hvorfor? Du ved jo, det fucker op, ja. Jamen, nu ligger de i den øverste kiste her. Så ligger de der, så kan vi bare smidt med diamanterne i der. Der kommer jo andre ting ind i den, jeg nu var. Så derfor, yeah. Der skal du grave ned her. Senere hen kommer der nogen. Hvis det er senere, hvis det er fast langt, så er det. Det er derfor, du skal begynde hen ad siden her. Og så skal du bare gøre sådan, så det er det, der kommer til at være der. Hvad mener du siden? Ja, lige så langt længe. Altså ligesom derovre. Bare hvor du laver det hele vejen henad, bare hvor det sidder. Hvis du kommer op, så kan jeg vise dig, at det er lidt nemmere. At du sætter det her. Sætter du, graver du hele det her ud. Og så laver du en træ. Så kan du gå hele vejen henad her, og så kan du kiste under jorden hernede. Hvor vi så har diamond, hvor vi så bare, når vi miner, så smider vi bare lorten her i. Og når, så kan vi bare gå og sortere lidt hen ad vejen og smide de rigtige kister hernede af. Eller også så kan vi lave hoppers. For eksempel hvis nu vi siger, at vi har de kister her, Nicolaj. Så her ligger vi, så vi hopper os her, så vil den kiste kun til diamanter. Så fylder vi bare diamanter ned i her. Vi kan bare sætte skilt på, jo. Ja, men du, og så også smider vi dem ned i der. Så det er sådan, så hvis vi siger, at den ene station, jeg har her, vi allerede har lavet her, ikke? Sådan her, eller hvad? Nej. Men jeg prøver at kigge nu her. Hvis nu vi laver en station med til den, der er lige her. Ikke? Ja. Så siger vi bare, at den her, det kun er til diamanter, så laver vi en station med lige her. Det bliver kun til det. En her, og en her, og en her. Men skal den så også lige så stor som den her? Ja. Kan vi lige så godt. Så skal jeg fandme skrue, så røger jeg bare noget af. Ja, så skal vi bare, den der tram, den fjerner vi bare, og det rykker vi så op på taget, når vi har fået bygget det. Så laver vi sådan marker på taget, tænker jeg. Til træer muligt, så det ikke fylder hernede på jorden. Er du med på det? Tænkte nok. Be right back. Tron kommer nemlig. Vi er tilbage igen, dudes. Jeg ved simpelthen ikke, det fucker fuldstændig max lige nu, mand. Jeg ved ikke for mere, jeg tror jeg har fundet en virus, du som gør det. Nu har fanden fjernet sig ikke den virus. Jeg bruger ikke noget antivirusprogram på. Det var så også noget dumt, jo. Ja, sig det til mine forældre. Hvorfor kører du? Hvorfor tager du ikke bare VG eller sådan noget på?
MVG? Ja, det er et gratis antivirusprogram. Okay. Der er rigtig mange gratis antivirusprogrammer. Hvis man bare lige tager sig sammen og søger. AVG, siger du? AVG free, AVG free download, eller hvad? Det er kun en trailer, jeg kan foreslå. Nej, der er vist en eller anden, du kan downloade de ældre versioner af gratis. Du må vi lige finde efter episoden her. Ja. Ja, den er... Download det, det er jo pisse nemt. Ja. Yeah. Har du geister på dig? Ja, jeg har 3 fumer, tror jeg, der. Og jeg laver lige en helveste masse til mig. Hvor langt skal jeg ned? Det kan jeg huske. Hvor langt du skal ned? Ja. 6. Jeg kan blandt andet, kan jeg se. Ja, det er nemt nok, det du bare lige gør sådan her. Ja, ham sådan her. Du har grædet ordentligt den her. What the fuck? Hvad nu? Det er bare... Hvorfor fanden er det lige at lave sig sulien her slammet sig i en blok? Wow, der var en dude, der kom en dude. Jeg spørger ikke eller lave eller andet, det ved jeg ikke om man kan her. Jeg tror ikke, jeg kan. Det er ikke godt. Okay, det er bare for sikkerheds skyld. Jeg skal op med 3. So. Der er allerede gået 15 minutter af episode af i dag. Jeg
Efter den her episode, så skal jeg lige give dig nogle ting. Hvad nu da? Hvad det var, jeg har fundet sted? Jeg har fundet det program, vi altid bruger til vores computer herhjemme. Det har jeg fundet til billige penge på nettet. Hvorfor køber du noget, du får noget gratis? Fordi at jeg... Fordi så ved jeg, at der ikke er viruser i lortet. Og hvad er det så for det program der? Norton. Norton? Er det lort? Nå, er det det? Ja, det synes jeg. Så hvis jeg nu fortæller dig på min bærbar, jeg havde før ikke? Så havde jeg fået 22 trojanske heste. Bare ved at købe Norton, og jeg fik det installeret på, ikke? Så blev de alle sammen fjernet, så... Så jeg ved ikke, hvor dårligt de er. Du ved ikke, hvor mange jeg har på min, kan jeg høre. Jeg skal bare sige, jeg har haft rigtig mange trojanske heste på min, på grund af, at ham, jeg købte computeren, han havde været sådan en klarvideo, så han har downloadet den helveste masse, man ikke skal downloade. Porno? Ja, jo, der var faktisk også på billeder og sådan noget, ja. Diamanter, jern, guld, emeral. Ja, det er ikke bare det, vi skal have. Diamanter, emeral, guld og jern, jo. Jo, kul kommer vi jo ikke til at... Nej. Der er ikke flere keys, så vi skal skaffe noget mere træ. Så... Jeg har 6 stykker træ på mig. Ja, uha, hvor hjælper det mig. Det hjælper da lidt. 6 logs, eller? Ja, det er 3 keys, der er mere effekt der. Så skal jeg bare bruge 6... Så 4 hopper. Jeg kan kun i 2 sekunder. Eller hvordan tager du tilbage episoden? Kan du ikke bare lige vente til vi er færdige for jo. Sådan der. Patrick, hvor er du henne? Kunne du lige også meget herovre over det store træ, som jeg har fældet? Ja, det er nemlig. Og det var faktisk, at jeg lige smidte en masse træ til dig. Du skal lige ind og sætte en charme sted her lige nu. Yes. Skal jeg bare lukke kister i hele lortet? Ja. Så bare lige kaste dem til mig. Skal jeg lige lave dem først, ikke? Ja, jeg siger så bare kast dem til mig. Jeg sagde ikke, du skulle gøre det nu, jeg sagde bare, så bare kast dem til mig. Jeg håber, der er nok der til bare en lille smule af dem. Måske. Okay, jeg har også lidt det.
Facebook. Hvor fanden kan jeg sætte den ind? Hvor mange havde du på? 19. Bare 5 mere her. Hvor fanden er de sidste så? Jeg havde 19, tror jeg. Ja, og jeg har kun 14 på mig. Kig lige på den kiste. Det gør jeg da også. Så havde jeg været kun 15 som på, eller hvad? Prøv at kigge på den nu. Hvor mange har du på den nu? Jeg har 18 nu, fordi jeg har smadret dem her. Det er mere mystisk. Så kan jeg godt tage til herop. Har vi så et tissesystem derovre? Det har vi ikke rigtig noget brug til, eller hvad? Hvad for noget? Tissesystem herovre med, hvor det er, vi bare prøver at smide i. Jo, det skal vi jo have slet. Så skal jeg begynde at rulle ned, så? Nej, det skal vi jo bruge jo bare til det. Hvor mange blokke er det, vi skal igennem, siger vi? Et diamant, guld, emerald og jern. Ja, det er 4 ting. Der er 5 brugler. Jamen, så er det bare lagt til 1 på det der til. Så gør jeg det. Kan du ikke lige finde de der træer, der står på jorden? Jeg har ikke nogen økse eller noget som helst. Ja. Værsgo. Oj! Okay, der var så ikke noget lamp. Ej, du var i hvert fald aldrig så dum, du ville komme til at falde ned i et hul ved, Nikolaj. Det kan jeg godt se. Kan jeg opgøre noget at sortere nu, eller hvad? Det er sgu. Og lige sætte nogle skilte, så vi ved, hvad der er. Jeg stikker ikke. Jeg har ikke produceret nok til det. Har du 4 loks på dig? Ja, lige præcis. Nej, ikke loks. Nej, planks. Ja, lige præcis. Kan jeg få det, når du kommer op i kamp? Ja. Vi skal jo ikke have diamond her. Alt her. Jo, vi skal sgu da. Der er også diamond her. Ja, diamond her, ja. Thank you.
lige nu gør jeg, fordi at det går for langsomt med. Hvorfor ikke bare ind? Det er for mange kister på toppen. Ja, det gør ikke. Vi har toppen op oven på dem. Yeah.